Hej, det er Kevin for androidroot.bloggerslide.dk. I dag vil jeg vise jer en helt ny ROM, som har det nye multivindue. ROM'en den hedder Venom Lite ROM, som gør, at det er Jelly Bean 4.12 vi arbejder med. Vi er lidt forud for tiden, så jeg vil vise jer, hvad det er, jeg har. Vi har en menubar herover, hvor man kan customize alle de ikoner, man nu vil have ude. Man kan godt have alle programmerne. Man kan også nøjes med at have det, man bruger mest. Det der er ideen med den her, det er ikke, at det er en dock, som gør det hurtigt at launche. Det er en dock, der gør det muligt at lave multivindue. For eksempel hvis jeg er på Facebook og godt vil bruge YouTube samtidig, så er det muligheden. I kender alle sammen det der med, at man er på YouTube, og lyden den går ud efter skærmbilledet, det forsvinder. Det sker ikke her. Det kører super lækkert, når man markerer, hvis jeg er aktiv nede i YouTube-vinduet, og jeg trykker på barn i midten, så har jeg mulighed for at switche. Hvis jeg trykker den stor her, så er det vindue, der er aktivt, der bliver stort. Det samme kan jeg gøre den anden vej. Hvis jeg er aktiv på Facebook og godt vil se noget mere af det, men kun lige have det øverste af YouTube kørende som en lille film oppe i toppen, så er det det, jeg gør. Så har man mulighed for at rotere skærmen. Det er klart, det er en telefon, der har 1 GB RAM og 1,4 GHz processor, så det tager selvfølgelig lige et sekund for den at vende vinduet, men den nye Galaxy S3 4G har en hel GB RAM mere, så det kommer til at køre en del mere flydende på den. Det fungerer super lækkert. Igen i den her ROM, så kører jeg med Sire Kernel, som gør det mulighed for overclock, og jeg kører med Nova Launcher, som fungerer super lækkert og med alle genvejene for at åbne op. Afhængig af hvor mange billeder du har i dit galleri, så er det klart, så tager det længere tid. Jeg kører med alle online gallerier også, så det tager noget tid at load hver gang. Men lige meget hvad du skal ind i, du kan køre med Customize Stock, genveje til alt, når du skal i AppDraweren. Gå op og lave ikke grupper eller ikke mapper, som I kender fra de andre launchers, f.eks. TouchWiz, men I kan lave grupper heroppe, så I kan have meget nemmere adgang og hurtigere adgang til jeres apps. Jeg glemte lige at vise jer en fed feature, når man for eksempel er inde på Facebook Messenger, og man har lyst til at åbne et link, som kan køre multivindue. Så i stedet for at man skal ind og vise linket eller hente linket hver gang, så den åbner i fuld browser, ligesom her, der åbner den op i normalt vindue, ligesom I alle sammen kender det. Så hvis jeg er inde i multivindue, for eksempel lad os sige, at jeg tager Facebook-appen her ned, og jeg trykker her på mit link, så går den automatisk ned i det andet vindue dernede, hvilket er super smart, så man ikke skal sidde og åbne op og åbne ned og så videre hele tiden. Hvis jeg så går ud af det her, fordi jeg skal stille alarmen eller et eller andet, jeg ikke har den inde i min multivindue funktion, så når jeg har min recent apps her, så kan jeg trykke med fingrene på begge to. Når jeg så gør det, så popper begge vinduer frem igen. Det kan man gøre med alle de vinduer man har, som man har lagt ind i sit multivindue herude. Det var alt for den gang. Husk androidroot.bloggerslide.dk. Mit navn er Kevin. Tak for den gang.